Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag, der skal vi lave en lidt lang video i det. Minecraft video. Juhu. Yes. Godt. Ja, i dag der skal jeg bygge noget med redstone i hvert fald, så man skal bruge noget redstone. Nu ved I det. Nu er I blevet meget kloge. Okay? Ja. Det første man så gør, det er, man bygger det her. Det lyder ikke så interessant. Jeg har også. Ja, min storebror, den lille agurk, er her. Der er link i beskrivelsen til ham. Og det bliver noget med redstone i hvert fald. Og jeg er rigtig god med redstone. Nu bliver jeg meget klogere. I hvert fald. I må selv bestemme, om det skal være en flad verden eller ej. Det er nok bedst, den bliver en flad verden. Altså, det bestemmer I. Selvom I skal. Jeg bestemmer selv, hvad jeg skal. I hvert fald. Macro. Det her det er faktisk noget, jeg synes er utrolig nemt at lave. Det ved jeg ikke, om I synes det er, men jeg synes det er utrolig nemt. Ja, okay, jeg kan da ikke lide, hvorfor jeg siger utrolig. Jeg siger aldrig utroligt. Det har jeg ikke gjort i så lang tid. I hvert fald, bare nyd videoen. Det håber jeg i hvert fald, I gør. Hvis I gerne vil se mere, og I godt kan lide de her videoer, som jeg laver, det ved jeg godt, det er lidt tidligt at sige, men hvis I godt kan, så må I gerne smide et like, og hvis I ikke kan, så må I gerne smide et dislike. Altså, jeg forlanger ikke, at I skal smide et dislike. Nej, det gør jeg ikke. Det håber jeg ikke. Der bliver jeg ked af de græder. Nej, jeg græder ikke. Jeg bliver bare lidt ked af det, fordi folk ikke lide mig. Jeg er en stjerne. Hvis jeg skulle være en stjerne, så skulle jeg være en solstjerne. Er en sol en stjerne, eller hvad? Det ved jeg ikke. Jeg tror faktisk, solen er en stjerne. Det tror jeg også. Ja, det er den. Hvis du tror det med, så burde du ikke bare sådan, ja, det er den. Ja, jeg tænker også, ja. Det er den. Ja, det er den nok. Også skrive ned i kommentarerne, hvis solen overhovedet er en stjerne. Det er den. Det er jeg ret sikker på, den er. I må gerne skrive i kommentaren, hvis en stjerne er en stjerne. Okay, det behøves de ikke. Vi ved alle sammen jo godt. En stjerne er en stjerne. Men jeg skal prøve at se, hvordan det kommer til at se ud. Se. Bare hvor man skjuler det sådan, og så bum. Så må man skjule det bare lidt. Så jeg skal skjule det lidt bedre. Og lige vise min storebror det. Med. Ej, den lille agurk viser det. En meget mikroagurk. Han er faktisk meget lille. I virkeligheden er en gigant. Jeg vil ikke sådan. Det bliver godt. Jeg havde bare lyst til det. Må jeg ikke det? Hvis I gerne vil have, ja, I skal ja. Hvis I gerne vil have, det her skal se mere skjult ud, så skal I bygge et hus rundt om. Yeah. Så ser det i hvert fald ret skjult-agtigt ud. Og fordi jeg ikke orker til at dække alt det her til, så laver jeg lige noget smartere noget. Undskyld. Ja, min storebror bare lige på musical. Jeg er faktisk mega doven lige nu. Ej, det var for sjovt. Men jo, prøv at høre. I må gerne gøre det. Ej, I skal gøre det her. Skal. Ej, det var for sjovt. I skal ikke. Dygtig. Okay. Prøv at se, hvor smart det så er. Jeg siger det faktisk. Ikke. Det er bare mig. Big
Eller det er bare mig lille brother. Nej, det er bare mig big brother. Jeg er i gang med noget derinde. Formulerer. Fuck, det er umuligt. Så må du se hvad som mega ondt. Okay. Kan man ikke lægge nogen der? Det er umuligt for mig det her. Ja. Jeg kigger lige. Det ser fint ud. What? Noget lort. Nå. Nu ved jeg, hvordan jeg fikser det her problem. Så. Sådan der. Det var fikset hurtigt og nemt. Det tog mig i hvert fald ikke lang tid. Tror jeg nok. Så ser det meget skjult og hemmeligt ud. Bum.